Drenge og piger, har vi armefest eller hvad? Ladies, I got something for you. Jeg har noget, jeg gerne vil fortælle jer. Er du Tager du ikke den der maling med? Jeg stiller jer op på række her, sådan, så jeg har et godt udsyn. Du smider ikke med brillerne. Olle! Sandra. Det er sygt, ikke? Det kommer Ej, den der dragt der. Den er så sexy. Men prøv at se, hvad de ser. Damn, girl. Hvad skal den, når du er færdig? I can leave your head on. Gina og Titanic. Det er godt. Ja. Jeg går lige nok. Så nice. Olle! Olle! Kommer de? Se de. Ej, se de der shorts. Oliver! Sandra! Ej, hvor er du sød. Hvor er du ved med? Det er også for fødderne. Jeg sover i den. Jeg sover på det. Jeg får bolleting ud over det. Jeg siger ingenting. Tænk på dine børn, Oliver! Nicky! Tænk på dine børn, Oliver! Stop det! Fornøjelse! Olle! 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 Oliver, du har klaret dine opgaver. Fuck yeah! Så du har nu vundet den store fest til huset. Kæft, mand, hvis jeg er kraftigt... Godt arbejde!